Hej alle sammen. En lille hilsen ned fra Italien af. Vi har det skide godt. Vi er ude at løbe, styrketræne, og så har vi lige restitueret os. Det er jo vigtigt, så benene er klar til en ny sæson. Vi glæder os helt vildt til at komme i gang med at træne igen, og til at komme ned på Netto Arena og spille foran jer. Og så forhåbentlig få en masse point til den sidste sæson. Vi er klar. Det håber vi også, ja. Hygge jer.